Jamen, vi har lige skudt den fine sekshænder her i en kornmark, og vi kom kørende lige herude bagved på en grusvej, og så spottede vi dyret hernede foran os, der med en rå. Og så begyndte vi at pyre os ind på den. Der kom tættere på, så kravlede bukken på roen. Og da de så var færdige, så gik de herind i kornmarken og smed sig ned. Og så pyrede vi tættere på, indtil cirka 50-60 meter. Og så lagde bukken sig ned, og så prøvede vi med lokkekald og fik den rejst, og så smed den sig ned, og det gjorde vi en 3-4 gange. Indtil til sidst, at den så gik efter bukkekaldet. Og jeg så kunne sætte en god gul på den. En god oplevelse. Ja, hammer god oplevelse. Sjov pyrs. Spændende pyrs.